I dag skal vi høre om syre og baser. Vi starter med syren. Og hvad vi ved om syre, eller hvad I skal vide om syre, det er, at en syre indeholder altid H+, altid hydrogen. Den indeholder først hydrogen plus H+ ionerne, i det den kommer ned i vand. Så hvis en syre blandes med vand, frigiver den sine H+ ioner, og de ligger klar til at reagere med, hvad der nu end skulle komme ned i syren, om det er fingre, eller om det er noget metal, eller hvad det skulle være. Hvor mange og hvor nemt en syre frigiver dens H+ ioner, afgør, om det er en stærk eller en svag syre. En syre som salpetersyre eller saltsyre er en stærk syre, fordi at når den kommer i vand, så bliver næsten alle H+ ioner bliver frigivet med det samme, så de ligger klar til at reagere. I en syre som citronsyre har de svære ved at blive frigivet, derfor er det en svagere syre. Den reagerer langsommere ved, hvis du propper fingrene i den eller et stykke metal. En syres pH-værdi er nummer 7. Og så kommer der her vores fine lille tegning med, at den simple forklaring, det er, at når vi propper saltsyren ned i vores glas med vand, saltsyren er selvfølgelig opløst i vand, også i vores flasker, som jeg har inde i jeres elevnet. Men når den er dernede i, så ligger den nede som frie H+ og Cl- ioner. Og så har vi skrevet her, at det er ikke noget, vi behøver at vide, men pH er en logaritmisk værdi for antallet af løse H+ ioner. Jo flere løse H+, jo stærkere er syren. Logaritme, det er noget, man brugte før man havde computer og sådan noget til at regne med. Det kan vi snakke om på et andet tidspunkt. Baser. Baser indeholder altid OH-. Første gang igen. Videre, sådan. Baser i vand frigiver sin H-, ligesom syren. Det er mere eller mindre det samme, og antallet af frie OH- giver også basen sin styrke. En basis pH, den kommer der. En basis pH, den er altid sådan under 7. Over 7, slår. Den er altid over 7. Så 7-14, det er en base. Når syre og baser, de arbejder sammen, eller er i samspil med hinanden, så er der nogle regler, der gælder. Den første regel, det er, at syre og baser ikke kan neutraliseres af vand. De kan kun fortyndes. Så hvis jeg har en vis mængde saltsyre, hvor der ligger nogle frie H+ ioner, og I hælder vand ned til dem, så kommer der bare færre H+ ioner per liter vand. Så den bliver fortyndet. Det er det eneste, der sker. Man kan aldrig gøre den ikke sur. Men syre og baser, de kan netop neutralisere hinanden, og det er jo så også det, vi bruger dem til. De kan neutralisere hinanden, det vil sige, at vi kan have en syre og en base, der bliver til pH 7, som er hverken sur eller basisk. Hvis vi blander en syre, så kan I se, at det passer utrolig godt sammen, at vi har H+ og OH-. Hvis vi sætter de to sammen, så får vi H2O. Så hvis vi neutraliserer en syre med en base, så får vi altid vand og salt, altså saltvand. Nede i bunden der har vi eksempel med HCl plus NaOH, det er saltsyre, og natriumhydroxid. De to blandet sammen, de giver vand og salt. Og det kan selvfølgelig bevises i laboratoriet senere.